Hej Tom, og velkommen tilbage til min kage. Hej, tak Sandra. Nej, nu er jeg ikke her. Ej, vi kunne også lave sådan en video, hvem kender mig bedst. Nu skal vi lave en reportage på mit stykke, der er på gammelt. Jeg kan virkelig ikke se noget. 3, 2, 1. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kage. Der er lige nogen, der ser en intro, så ja, I har deres titel, vi skal lave en taste, så det er godt, så egentlig bare komme i gang. Okay, så hvad var det, der vil starte? Nej. Okay. Må vi ikke sige, hvad vi hedder? Så det er Sara uden H, og det her det er Freja med J, og det her det er Sandra med C og Ellers. Og I kender jo alle sammen godt mig i forvejen. Og mig. Ja. Faktisk begge to er med i nogens video. Nå ja, du har haft dit eget lille moment. Du har haft en hel video. Jeg skulle da efter den mentorteste. Ja. Det var virkelig dårligt. Nå, okay. Der var ofte nogle rigtig klamme ting. De har ikke set tingene, tror jeg. Åh oh, gud, vi har klemt vandflaskene. Må jeg vise den til kameraet? Se. Au. Det minder mig om, du ved, sådan grillet spicy grill. Du har ikke engang åbnet pakken. Det er hvad, det minder mig om. Skud ud til. Hvad med din sukker? Jeg tager den med. Skud til min mors sokker. Skud. Skud til Sjælland. Skud til dronning Margrethes bro. Nej, prinsesse Marys bro. Skud til den. Og skud til 8. Emma. Skud til skolefilen. Løvhalse. Skud til blokkerplanten, der står herovre. Ej, for fanden. Ej, det gør jeg. Det er sgu da tegn. Er det det, I sidder i? Nej, prøv at lukke til det. Det er også bare klart at røre. Forestil jer pesto, der er udtørret. Ja. Blandet med bræk. Jeg skal du ikke sige, at jeg skal have noget af det. Og hvem vil klamme? Altså, er noget, der klammer det her? Ej, føj. Der er vel ikke mere. Ej, nej, jeg kan ikke det her. Hvad nu, hvis jeg dør? Så er det spicy flavor. Ja. 2, 1. Ej, det er faktisk ikke så slemt. Ej, det er stærk. Det smager bare til den virkelig dårlige, tør chip. Ej, det er stærk. 2. Slemt. Du æder bare min. Det er stærkt, mand. Altså, jeg kan ikke engang spise medium, sådan noget stærkhed, normalt. Så stærk er det heller ikke, så. Jo, folkens. Ja. Du kan godt holde mig hjem. Det er bare faktisk, hvis du videre, når jeg står bare ved at brække mig. Det kunne først blive god. Jeg giver den 0. Fra 1 til 10 kunne du give den 0. Jeg giver den faktisk en 1'er. Ja, en halv. Okay, så ser vi fra 0 til 10. Nej, men jeg gider ikke give den 0. Så hvis jeg har hvad at give den 0, så giver den 0. Så giver den det mindste. Okay, du kan skal ikke sætte Snapchat. Ikke så på Snapchat lige nu. Det er prøvet at skrive. Stop. Han er så hvor er det den der dør ud i køkkenet? Jeg giver den en ener. Men det var ikke mere bræksåren, men det smagte godt nok dårligt. Ej, gud. Det er fordi, jeg synes, det ligner de der shots, jelly ting, yeah. De tager amerikanske film. Ja, jelly shots. Men jeg synes bare, det er jelly. Hvad er det, der er stået i? Der er sådan en bingummi, der er stået i. Kan jeg dø af det? Det tror jeg ikke er fremme. Hvis I kigger, så kan I se, at der ligger sådan en lille ting nede i. Jeg håber, det er ikke. Hvad er det der for en hvid ting? Det dufter et eller andet, jeg har. Okay. Jeg ved virkelig ikke, hvad den dufter. Den dufter bare vinke. Nej, den gør ikke dufter noget specielt. Ej, prøv at røg. Ja, det er jelly. Ej, den er våd. Den er våd. Ej, hvor er det så klart. Tryk på den. Ej, hvad? Sådan her. Ja. Ja, den er 1, 2, 1. Jeg ved ikke, hvad der er inde i. Det er mere fordi, det er en dårlig konsistens. Hej. Hej mor. Den smager sådan af vand med lille farve. Min smager bare æbleschili. Vi sidder lige deroppe. Bailey taste test. Det er hvad for min taste test? Bailey? Ja. Ja. Og er du også med hjemme, så? Hej, Søms. Hej. Har vi nu mad på filmen, Søms? Hej. Ja. Åh, ej, Søms, den smager rigtig dårligt. Ja, det ved jeg faktisk ikke. Så det er chili. Det er sådan noget i havet, og så med chili. Du tænkte, men den er lidt hårdere end det andet. Jeg laver bød, du. Det er så langt. Så har øver sig lige, som hun skal i praktik i børnehaven. Nå. Nej. Tom, jeg vil faktisk også have hørt, at jeg ikke vil kunne holde øje med ham, mens jeg lige skulle op til et møde på skolen. Er det ikke så mange? Jo. Jeg vil meget gerne. Ja. Ja. Det kan vi. Ja. Okay, vi er
tilbage. Og efter en lille kort pause. Sæt derinde har fået noget at spise. Nu siger vi ikke hans navn, vi tager lige gerne til. Vi skal lige huske at sige, hvordan det er, hvad vi giver. Nå ja, jeg giver den 2,5. Det gør jeg også, fordi den smagte ikke rigtig noget, og jeg ville ikke konsistensen, men det var ikke, fordi den smagte dårligt. Jeg giver den 0,5, jeg havde også spist det andet. Ej, det ville jeg godt nok. Okay, det ser ikke så slemt ud. Hvad er det? Jeg tror, det er en slags nødder. Jeg tror, det er så godt. Det er sådan chili nødder. Oh yeah. Det dufter fuldkommen som chili nødder. De er helt hvide, men de dufter fuldkommen som chili nødder. Altså, overtrukket bønner. Okay, ja. Det dufter f***ing meget af chili nødder. 3, 2, 1. De smager ikke noget. De smager af chili nødder, der har stået ude om natten. De knaser stadig, de smager bare ikke noget. De smager fint, ikke? Ja. Yeah. Jeg vil ikke give dem en 5 eller 6. Jeg synes, det smager godt. Jeg vil give dem en 7. Bare 1. Jeg vil også give dem en 6,5. Det er sådan, det er, som jeg tror, bare helt normalt tyggegummi med noget bubble, måske surt noget, har du også en 9 ting tyggegummi. De der. Oh, jeg kommer så også. Det er lillebror. Jeg vil lige spise en pandekage færdig, tror jeg. Jeg tror, den er ligesom på billedet, der er sådan prikker ovenpå. Ej, svært. De smager sådan... Hvis popcorn og chili nødder fik et barn, så er det sådan, det smager. Hej, Sam. Men hvordan kan man vlogge med den her store kasse? Ja, men du havde ikke slukket den. Jeg har taget en bid af den nu. Jeg har taget en bid af den nu. Okay, så... Jeg søgte en kukken lidt på 60 måneder. Mit gør stykker, når jeg åbner det. Ej, har din det der på? Det har min, ikke? Jeg tænker, hvor det ikke var på den anden side. Okay, så når jeg åbner min, så er den sådan her lidt gået stykkeagtigt. Frejas, den kom bare ud i sådan et stykke, så jeg tror... Måske det har noget at gøre med, at jeg smeltede og sådan noget. Nej, det er fordi, jeg kunne finde ud af at åbne den rigtigt. Nej. Den, der kan finde ud af at åbne det rigtigt, ikke også? Se, der er sådan noget crunchy candy på. Ja. Hvad er bubblegum? Jeg smager bare helt normalt bubblegum chip gummi. Ja. Bubba, bubba. Ja. Åh, ja, det smager. Du giver lige nogle stykker, vi tager, ikke? Jo. Vil du give mig min skål? 8,5. Det smager godt. Jeg har så smule. Jeg giver 9. Det var det noget, det jeg havde allermindst til. Det ligner kødchips. Jeg synes, det ligner det der rege chips. Skal jeg også se prisen? Sara, 06-2019. Det er ikke en pris. Det er en dato. Jeg tror, at de her de kostede sådan noget 200.000. 6 kroner, tror jeg. Nej, jeg ved det ikke. Jeg sidder jo i hovedet i bedre. Det lugter virkelig meget. Man skal bare have den her fra hinanden. Jeg er bedre, Bubu. Jeg hedder Freja, det var ikke på det. Nej. Jeg lukker. Det lugter. Eller, nej, ikke det lugter, jeg mener. Det er min tur. Jeg har ikke lukket på. Jeg knækker jo alle chips, det mand. Sådan der. Det lugter det, jeg troede. Det lugter af sådan nogle... Ja. Rejechips. Det var da helt utroligt. Det lugter af rejechips. Men okay. de der hvide nogle, hvad får... Det er også rejechips, der jeg har siddet og snakket om hele tiden, din dumme Jan. 3, 2, 1. Det var godt flot. Altså, det smager af rejechips, de er bare højere. Hårdere. Ja. Det smager af mere. På en dårlig måde. Jeg synes, det smager godt. Jeg giver dem en 3,5. Jeg giver dem en 7'er. Jeg giver dem en 6'er. Det er den, jeg har glædet mig allermest til. Den her næste. Og det er sådan her KitKat med grønt te. Og jeg kan udstemme mindre, at Julia Sofia lavede KitKat taste test med Ida. Der var jeg inde og kigge så lang tid efter, for at se, om jeg kunne finde sådan alle mulige slags KitKat. Og sådan, jeg måtte heller ikke købe dem fra min mor. Men sådan... Mor, jeg har fundet dem nu. Tag tilbage lige, og så spise dem her. Man skal ikke se tilbage lige for dem her. Man kommer til at blive så skuffet. De kan skuffe noget af chips. Det er simpelthen spændende. Gud, men der er mere. Der er også nogle drikkevarer, der står ude i køleskabet. Nå, spændende. Jeg kan ikke se. 2, 1. Jeg skulle ikke spise hvert. Man smager bare KitKat. Ja, med sådan lidt urler indover. Jeg har ikke smager noget. I bliver skuffet, hvis I tror, at det smager godt til. Gør det ikke. Det smager lidt. Ja, den smager ikke godt. Den smager bare fint. Den får en 3'er. Det er ikke noget, jeg vil spise. Du får en 4. Ja, en 4 vil jeg sige. Så går jeg ned og henter de der to ting. Jeg vil have en god teksttest til her. De synes, jeg er meget kredsen. Men hvordan har du sådan her gennem 12? På 12? Nå, nej, men sådan, du ved, i lufthavnen. Det er noget i min kuffert.
Hun lå ikke i min håndbagage. Hun må godt have der eller væske her. Mild coffee, altså sådan mild kaffe. Jeg kan ikke lide kaffe. Åh, oh, okay, ingen skal kaffe. Men det duft. Den lugter ikke af kaffe, den lugter bare. Jo, den lugter is kaffe. Ja. Okay. Jeg håber, det sådan her. Jeg gælder, vi er den sidste, og så skal drikke. Det må være. For fanden. Det gider sej jo ikke. Stå her. Det er bare iskaffe. Det er iskaffe med smeltet isterninger. Ja. Det smager lidt vandet. Ja. Du kan lige lide iskaffe, kan du godt lide det der. Jeg synes, det smager fint. Det smager bare mild kaffe. Hvis du lader, det skulle bare sad af den her. Jamen, hvad gav jeg dem der, jeg lige spiste lige før? For KitKatten, du gav 4,5. Nå ja. Nej, hvad gav jeg kun? Nej, så mente jeg 6 for KitKatten. KitKatten var god. 6-7 stykker for KitKatten. Ja, den der en minus 1. Jeg giver dem der en... En 4? Jeg er blevet træt af den her. Den smager ikke godt, det her. En sidste ting tilbage. Og det er mælk. Nu er der 49% større chance for, at vi alle sammen får brystcancer. Ifølge en fake dokumentar, vi har set. Og det første, der kommer frem, når man søger på What the Hell, som er det, den der dokumentar hedder, det er en anmeldelse, hvor det er, der står, hvor løgten er. Den ligger på Netflix. Super vitamin A, D3, B1. Okay, de prøver også at få det til at se rigtig sundt ud, og der er også en person, som spiller basketball og cykler bagpå. Hun ser lidt tykker min hund. Ej, folk i sofaen har ikke sagt til mig, at jeg spiller på hunden. Gud sej jo ikke. Gud sej jo ikke. Ej, det har jeg ikke set før nu. Det er jo lige kaffen, du har spildt sig. Ej, overvej lige, hvis lige spiser folk. Skal man se den? Jeg synes, du skal drikke fra den. Matcher mig en lille smule. Jeg er pænere. Nå. Jeg vil købe hjem fra skoledag og stå fra i spanden. Nej, jeg står og tog lyset ud, og øjnene er rettet på min hår. Nå, vi smager den her, der ligner Sara. Du ved hendes ansigt, ikke også? Og vi er så gode, vi er så bedste ved dig. Vi er venner, og vi to skilles aldrig bedste venner. Ej. Nej, det smager af sådan nogle jordbær-tyggegummi, jeg har. Jeg forestiller mig, at det smager af det der jordbær-sugar, man kan få, så det gør det til jordbær-kakao-mælk. Ja. Ej, jeg har aldrig kunne i dag. Ej, kan du have tyggegummi? Det er ikke tyggegummi. Jo, jeg skal. Vi skal have pandekær. Jeg har tyggegummi. Det smager bare jordbærslik. Vi skal have pandekær for dem. Det smager bare... Det smager fuldkommen sådan lidt af sukker. Det er bare jordbærmælk. Den her, den er ganske udmærket. Den kan jeg godt give en 5'er. Den giver jeg 0. 0,1. Faktisk, jeg giver den 4,5. 0,1. Føler mig så udenfor, du faktisk sådan iskaffe ud. Iskaffe er sådan, jeg kan ikke lide kaffe. Og det gode er, nu har hele YouTube været dagens bud. Ja, og du smager og også altid så meget i køben. Fra Sara, hvor er du streng? Nej, jeg sagde, når du propper dig sådan. Jeg havde lyst til bare, jeg følte mig så fed, da han sagde det. Jeg blev så sur. Var det ham? Mhm. Nej. Ja. Det var da en voksen mand. Var det en voksen mand? Jeg troede, du var en dreng. 45 år. Og grunden til, at du så fedt skulle du have sagt det, fordi jeg er faktisk lidt tyk i det. Ja, faktisk lidt. Hvad har vi fået ud af den her video? Hvad kan vi bedst lide? Tyggegummierne? Ja, tyggegummierne. Hvis vi kan være tyggegummierne. KitKat eller kaffe? De her chips, eller de her to chips, synes jeg også er ret gode. Til KitKat, og så på en tredje plads, der kommer de her tre sammen. Hey, what's up? What's up? Skal vi lave en fed afslutning? En fed afslutning? Så ligger vi her med vores fede afslutning. Hvem er os, der er gravide? Nede i kommentarerne. Okay, vi ses. Hey. Ses derhjemme. Farvel, mor. Farvel. Det er lidt creepy. Farvel, Maria. Vi ses derhjemme. Jo, egentlig. Dis Maria. Vi ses. Au, det gør faktisk ondt. Ja.